Ja, sådan. Du skal nok lige holde hovedet stille, ikke? Fordi ellers vi skulle nødbruge ved siden af, så. Ja, det går. Prøv at kigge over på de flotte børnetegninger. Det var da irriterende. Vi bliver nødt til at bruge det andet bord. Husk, jeg skal have den tilbage. Men jeg ryger ikke.